Hej, i denne video vil jeg fortælle dig, hvordan du kan registrere dig online hos Herbalife og få status som uafhængig deltager i Herbalifes program og købe produkter med rabat på virksomhedens officielle hjemmeside. For at registrere dig, skal du gå til den officielle hjemmeside myherbalife.com. Linket er i videobeskrivelsen. På forsiden skal du klikke på knappen Indsend ansøgning eller registrere dig online. I det nye vindue skal du indtaste din gyldige og unikke e-mailadresse, gentage den, finde på en adgangskode og gentage den også. Disse oplysninger får du brug for senere, så skriv dem ned. Klik derefter på knappen Opret konto. I det nye vindue øverst på siden skal du indtaste ID-nummeret på din sponsor 7912766 og de første 3 bogstaver i sponsorens efternavn, Korn. Derefter skal du indtaste dine registreringsoplysninger, efternavn, fornavn, fødselsdato, pasoplysninger MM. Herefter skal du udfylde adresseoplysninger og angive dit mobilnummer. Tjek derefter din e-mailadresse og læs informationen nedenfor. Når du har læst oplysningerne, skal du sætte flueben ved, at du accepterer at modtage nyheder fra virksomheden og giver samtykke til behandling af personoplysninger. På spørgsmålet, om du har mere end 10.000 følgere på sociale medier, svar nej. Længere nede skal du på spørgsmålet om tidligere partnerskab svare nej. Feltet er som standard markeret. Klik derefter på knappen Fortsæt. På næste side skal du uploade en elektronisk kopi af dine identitetsdokumenter og klikke på Fortsæt. I næste trin skal du læse Herbalifes Gold Standard Garanti. Læs det og sæt flueben i bunden for at bekræfte, at du har læst det. Herefter skal du læse betingelserne for deltagelse i Herbalifes program for uafhængige deltagere og sætte flueben nederst for at bekræfte, at du har læst og accepterer at deltage i programmet. Klik derefter på Fortsæt. I det nye vindue vil du se prisen og indholdet af pakken til den uafhængige deltager i Herbalifes program. Nedenfor skal du vælge leveringsmulighed og metode. Hvis registrerings- og bopælsadresserne er forskellige, skal du angive den nye leveringsadresse og klikke på Fortsæt. I det nye vindue vil du se det samlede beløb, der skal betales. Nedenfor skal du indtaste dine kortoplysninger og klikke på Betal. Tillykke! Du er nu en uafhængig deltager i Herbalifes program. På næste side vil du se dit ID-nummer. Nedenfor er der en knap til hurtig adgang til din personlige konto. I din konto kan du straks afgive en ordre med rabat og få adgang til alt nødvendigt materiale. En bekræftelsesmail med alle nødvendige oplysninger vil blive sendt til den e-mailadresse, du har angivet ved registreringen. Fremover skal du bruge din e-mailadresse og adgangskode, som du angav ved registreringen, for at logge ind på din personlige konto. Se en separat video for instruktioner om, hvordan du afgiver en online bestilling af Herbalife-produkter. Tak for din opmærksomhed.